Goddag og velkommen til denne video om muskelsygdomme i faget sygdomslære. Først skal vi snakke lidt om, hvilke strukturer, der gør det muligt for vores muskler at få vores krop til at bevæge sig. Herefter skal vi tale lidt om muskelvævets fysiologi, og til sidst skal vi kigge på nogle muskelsygdomme, herunder forskellige overbelastninger, autoimmune og genetiske muskelsygdomme, og til sidst nogle særligt alvorlige tilstande, som kan ramme muskelvævet. Det er et komplekst samspil mellem mange forskellige strukturer og systemer i kroppen, som tilsammen faciliterer bevægelse. Musklerne er selvfølgelig vigtige i denne sammenhæng, men uden for eksempel sener, ligamenter og nerver vil muskelsammentrækning ikke føre til bevægelse, og sygdom i en eller flere af disse elementer vil hæmme musklens funktion. Sener er stærke bindevævsbånd, som i den ene ende binder til en muskel, og som i den anden ende kan binde til mange forskellige strukturer, men ofte knogler. Således binder bicepssenen f.eks. bicepsmusklen på armen fast til skulderbladet og underarmen, så musklen kan forårsage fleksion af albueleddet og armen bøjes. Ligamenter er også bindevævsbånd, som dog ikke hæfter til muskler, men derimod hæfter knogler sammen i led. Nerverne er ligeledes essentielle for musklens funktion, i det er nervecellerne, som sender signaler fra hjernen ud til musklen om, at den skal trække sig sammen. Nervecellerne, også kaldt neuroner, danner i kontakt med musklen såkaldte motoriske endeplader, hvor synapser mellem muskelcelle og nervecelle danner grundlag for kommunikationen mellem CNS, altså hjernen, og musklerne. Mere om dette senere. Alle vores muskler er overordnet opbygget på samme måde, selvom der findes forskellige typer muskelvæv. Bundter af tusindvis af muskelceller omgives af en muskelfascie, hvorved musklen fungerer som en samlet enhed. Muskelfascien er en tynd bindevævshinde, som sørger for, at musklen gnidningsfrit kan glide frem og tilbage ind i kroppen. Hvis man zoomer ind på vores muskler, vil man altså kunne se, at de er opbygget af utallige lange muskelceller. Hver muskel indeholder 100 til 1000 af myofibriller, som løber i serie langs musklens udstrækning. Hver myofibril indeholder flere sarkomerer, hvor selve sammentrækningen foregår. Sarkomererne er opbygget af en række proteiner, heriblandt aktin og myosin, som ved forbrug af energi, her ATP, vil glide hen over hinanden og derved trække sit ender tættere sammen. Da dette sker i millioner af sarkomerer i hele musklen samtidig i serie, vil musklen trække sig sammen, hvorved den gennem sine sener kan trække i knogler og andre vævstrukturer, så bevægelse kan ske. Der findes tre typer muskelvæv: skeletmuskulatur, hjertemuskulatur og glatmuskulatur. Skeletmuskulaturen er tværstribet og polynukleær. Tværstribningen kommer af, at der ved mikroskopi kan se striber i muskelvævet, fordi sarkomerernes ender møder i et regelmæssigt mønster. Poly betyder flere, og nuklei betyder kerner, og skeletmuskelceller har altså flere kerner, som findes perifært i cellen. Hjertemuskulaturen er også tværstribet, dog kun med 1-2 nuklei per celle, mens glatmuskulaturen er glat og mononukleær, altså uden tværstribning og med en enkelt kerne per celle. Skeletmuskulaturen er innerveret, altså styret, af det somatiske nervesystem, som er under den frie viljes kontrol. Både hjertemuskulatur og glatmuskulatur er derimod innerveret gennem det autonome nervesystem, som ikke kontrolleres direkte af vores egen vilje. Skeletmuskler er altså alle de muskler, som vi kan bevæge, som vi vil. Hjertemuskulatur findes kun i hjertet, og glatmuskulatur udgør al den resterende muskulatur i kroppen, som vi ikke selv har kontrol over. Det kan f.eks. være musklerne i øjet, som får pupillerne til at trække sig sammen eller udvide sig efter lysforholdene. Det var lidt baggrundsviden, som skal hjælpe os til at forstå de forskellige muskelsygdomme og skader, som vi skal kigge på i dag. Først tager vi et kig på overbelastninger, derefter autoimmune og genetiske muskelsygdomme, og til sidst skal vi se på de særligt alvorlige tilstande, som er værd at kende til, selvom mange af dem er meget sjældne. Den første type overbelastning, vi skal se på, er forstrækninger. Forstrækningen kan ses på venstre side af billedet, og består som vist i en skade på enten senen eller selve muskelvævet. Dette vil ofte forekomme, hvis man kommer til at strække musklen over, hvad den kan håndtere eller hvad den er vant til. Denne skade ses ofte i baglåret, hvilket er det, de fleste tænker på, når man hører ordet fiberspringning. Heldigvis går forstrækninger oftest over af sig selv og kan blot behandles derhjemme. Før i tiden brugte man RICE-princippet, hvilket står for Rest, Ice, Compression og Elevation.
Nu er man dog gået over til MCE, som står for Move, Compression og Elevation. Det er altså ikke nødvendigvis hensigtsmæssigt at lægge is på forstrækningen, og det er særlig vigtigt at bruge musklen kort tid efter skaden. Således vil optimal ophæling sandsynligvis ske ved få døgns hvile med efterfølgende genoptræning til smertegrænsen, hvortil man eventuelt kan gøre brug af lette smertestillende. Forstuninger derimod er skader på ligamenterne, som det ses på højre side af billedet. Husk på, at ligamenterne hæfter knogler sammen i led, og det er ofte her, der sker skader, når vi for eksempel rydder om på foden. Her bruges stadig RISE-princippet, selvom det er noget omdiskuteret. Det indebærer at lægge is på det første døgn og hvile de første to. Genoptræningen skal optages umiddelbart herefter med eventuel brug af smertestillende. En normal sene vil som sagt hæfte en muskel til en anden struktur, f.eks. en knogle. Når musklen bruges, belastes senen. Ved vedvarende overbelastning af senen kan irritation opstå. Dette kan føre til senebetændelse, også kaldt tendinitis. Her bliver senen irriteret og øm, men ved ophørt belastning og hvile vil tendinitten ofte gå i sig selv. Bliver man derimod ved med at belaste senen, kan det føre til senerupturer. Her overrives senen helt eller delvist, og man må her have behandling, før senen kan hele. Hvis vi tager et eksempel med en akillessenerruptur, er der overordnet to måder at behandle den på. Kirurgisk eller konservativt. Ved kirurgi skal man have gips på, indtil operationen kan finde sted, for at beskytte senen. Ved selve operationen syes senen sammen, og man kommer herefter i gips igen. Konservativ behandling vil derimod indebære gips eller en såkaldt ROM walker, hvor ROM står for Range of Motion, i det foden her fixeres i vinkel i en støvle, hvor en kile hæver hælen. Vinklen kan herefter langsomt nedsættes, hvorved senen kan vokse sammen og langsomt strækkes til sin normale længde. Herefter følger genoptræning ved fysioterapeut. Fordelen ved den konservative behandling er, at man bliver fri for operation, hvor infektion og andre komplikationer altid er en risiko. Ved kirurgisk behandling opnår man dog mindre risiko for reruptur. Andre overbelastninger indebærer såkaldt springfinger og seneskedehindebetændelse. Springfinger kommer af tendinitis og dermed hævelse af en sene på indersiden af fingeren. Her løber senen gennem flere bindevævskanaler, såkaldte seneskeder, hvor den ved hævelse kan sidde fast og derved fryses i en bøjet position. Seneskedehindebetændelse betegner betændelse i seneskeder i håndledet, som irriteres og fører til smerte og nedsat bevægelighed af sener, der løber herigennem. Begge tilstande kan tilskrives overbelastninger, og hvile samt en inflammationsdæmpende medicin kan føre til ophæling. Dog kan kirurgi i visse tilfælde blive nødvendigt. Golf- og tennisalbue er også hyppige overbelastninger. Golfalbuen kaldes også medial epikondylitis, i det der er en itis, altså betændelse, ved den mediale epikondyl, altså det knoglefremspring på siden af albuen, som vender ind mod kroppen. Betændelsen forekommer i senerne, som hæfter til den mediale epikondyl, hvilket skyldes gentagen overbelastning af disse sener, som det for eksempel ses ved golf. Tennisalbuen er derimod en betændelse i den epikondyl, som vender væk fra kroppen, altså lateral epikondylitis. Ligesom golfalbuen betegner tennisalbuen altså en betændelsestilstand i de sener, som hæfter til dette knogleformspring, og derved ofte ved tennis. Både golf- og tennisalbue sker dog oftest ved andre aktiviteter, end navnet antyder. Behandlingen af begge tilstande indebærer aflastning, brug af smertestillende og inflammationsdæmpende medicin samt fysioterapi. Den hyppigste overbelastning, som ses hos praktiserende læger rundt omkring i landet, er rotator cuff skader. Her tale om en seneskede i sener, som hæfter muskler, der indgår i den såkaldte rotator cuff. Det er musculus supraspinatus, musculus infraspinatus, musculus subscapularis og musculus teres minor. Rotator cuffen er vigtig for skulderledet, i det dette led er meget ustabilt. Dette er en konsekvens af, at ledet har en meget lille kontaktflade mellem overarm og skulderblad, da bevægeligheden skal være meget stor. For at afhjælpe dette problem og forhindre, at skulderen hele tiden går led, hæfter de ovennævnte rotator cuff muskler på overarmsknoglen, så denne holdes ind mod skulderbladet. Derudover er disse muskler også vigtige i armens bevægelser, og skader kan forekomme ved vrid eller overstrækning af ledet, men kommer ofte snigende. Behandlingen består i genoptræning og eventuelt operation. Så kom vi til de autoimmune og genetiske muskelsygdomme.
De autoimmune muskelsygdomme, vi skal snakke om i dag, er myasthenia gravis, muskelgigt, også kaldt polymyalgia rheumatica, og myositis. Under genetiske muskelsygdomme vil vi komme ind på Beckers og Duchennes muskeldystrofi samt ALS. Det er dog vigtigt at have i mente, at der findes et utal af autoimmune og genetiske sygdomme, som vi kunne have diskuteret i denne video. Det er dermed kun et lille udsnit af de mest hyppige og klinisk relevante eksempler, som er med i denne video. Først skal vi have et kig på myasthenia gravis. Det er en sjælden sygdom, som kun 7,7 ud af 100.000 danskere har. Ved myasthenia gravis danner kroppens immunforsvar antistoffer mod kroppens eget væv. Her acetylcholinreceptorerne i de motoriske enderplader. Dette vil føre til blokering af synapsen, hvor nerven normalt vil videregive impulser fra hjernen til musklen. Altså bliver musklen sværere at stimulere, hvorfor der ses kraftnedsættelse og hurtig udtrætning. Fordi det er receptorer for acetylcholin, som hæmmes, kan man behandle sygdommen ved at øge udbuddet af acetylcholin i den såkaldte synaptiske kløft, så der delvis kan gøres op for den manglende respons. Dette gøres med cholinesterasehæmmere, som hæmmer enzymer, som nedbryder acetylcholin. Derudover bruges immundæmpende medicin i de sygdomme af autoimmun. Her ses et lidt karikeret billede af nerveimpulsets vej til musklen. Signalet starter i hjernen, specifikt i den del af hjernen, der hedder motorisk cortex. Herfra sendes impulset ned gennem det perifære nervesystem, som synapser med musklen. Det er altså i denne synapse, hvor den normale overledning fra nerve til muskel forstyrres. Overledningen sker konkret ved frigørelse af acetylcholin fra nerveenderne. Acetylcholinen binder til natriumkanaler på muskelcellen, hvorved natrium kan strømme ind i musklen, og kontraktionen starter. Ved myasthenia gravis er der som sagt dannet autoantistoffer mod receptorerne på muskelcellen, hvorfor de ikke kan stimuleres og lade natrium strømme ind i cellen. Herved forhindres muskelkontraktionen. En anden muskelsygdom, som også menes at være af autoimmunt ophav, er muskelgigt, også kaldt polymyalgia rheumatica. Muskelgigt er også relativt sjældent, men dog hyppigere end myasthenia gravis. Muskelgigt er svært at diagnostisere, da der ikke er nogen specifikke prøver at tage, som påviser sygdommen. Derfor er det en udelukkelsesdiagnose, hvor andre relevante mulige årsager til patientens symptomer skal være afsøgt. Muskelgigt giver karakteristiske smerter i nakke-skulderregionen samt ved hofterne, som vist på billedet. Disse led er også betydeligt bevægeindskrænket. Behandlingen af immundæmpende medicin, i dette tilfælde prednisolon, som er et meget hyppigt anvendt lægemiddel til inflammatoriske tilstande. Myositis er en gruppe af sygdomme, som kan ligne muskelgigt, men som er meget sjældnere. Myositis er ligeledes en autoimmun sygdom, som angriber muskler og sener, hvilket fører til nedsat muskelstyrke og udholdenhed. Dette kan vise sig i mange forskellige muskelgrupper i kroppen, dog typisk hofte, skulder, arme og ben, hvilket kan adskille sygdommen fra muskelgigt. Myositis behandles ligesom muskelgigten med prednisolon. En anden delvist arvelig sygdom, som ikke rammer musklerne direkte, men derimod senerne, som hæfter til musklerne, er Dupuytren's kontraktur. Her er der tale om arvævsdannelse i senerne i hånden, som lidt ligesom med springfinger, kan føre til bøjning af fingrene. Her er tale om en progressiv sygdom, som oftest rammer ældre mænd, og som her ses ret hyppigt. Invasiv behandling er ofte ikke nødvendig før sent i forløbet. Man kan her opereres med stort set fuld remission til følge. Og nu til de genetiske sygdomme, hvor vi skal kigge på de hyppige former for muskelsvind, Beckers og Duchennes dystrofi, og derefter ALS. Beckers og Duchennes muskelsvind eller muskeldystrofier ligner hinanden meget, men Duchennes er en sværere grad end Beckers. Begge sygdomme er X-bundne og recessive. At de X-bundne betyder, at de binder sig til X-kromosomerne, hvoraf kvinder har to, og mænd kun har et. Derfor er mænd mere udsatte over for sygdommen, da kvinder har et ekstra kromosom, som kan tage over, hvis det andet X-kromosom er muteret. På billedet er en mand og en kvindes kønskromosomer repræsenteret, og man kan se, at kvinden bærer et muteret X-kromosom, hvilket ikke har nogen konsekvenser, da hun har et raskt, som kan tage over.
Hvis parret her får 4 børn, vil de statistisk set få 2 raske børn, en dreng og en pige, samt en pige, som bærer på mutationen, og en dreng, som er syg. Arvegangen er let forenklet forklaret ved Mendelsk arvegang, hvor de 4 børn hver har 50% sandsynlighed for at arve det ene eller det andet kromosom fra hver forælder. Det er illustreret i figuren, hvor farens kønskromosomer er givet lodret, og morens kønskromosomer er givet vandret. Herved vil der i dette statistiske eksempel være 2 drenge og 2 pigebørn, hvoraf en dreng og en pige vil være raske, mens en pige vil være bærer og en dreng vil være syg, som vi så det på sidste slide. Patofysiologien bag disse sygdomme bunder i mangel på dystrofin. Dystrofin er så at sige en del af muskelcellens skelet, og mangel på dette protein vil kompromittere cellens membranstruktur, og cellen vil ikke kunne kontrahere som en rask muskelcelle. Denne strukturelle fejl fører til nedbrydning af især skeletmuskulatur, som starter i barndommen og langsomt bliver værre med årene. Nedbrydningen af muskulaturen fører til tab af gangfunktion, respirationsmuskler og hjertefunktion. Der er ikke nogen kurativ behandling af Beckers eller Duchennes dystrofi, og selv ved hjælp af de bedste tilgængelige behandlingstilbud, såsom fysioterapi, kirurgi, forskellige medicamenter og hjælpemidler, ser man kun overlevelse til omkring 30 års alderen. Det var lidt om Beckers og Duchennes muskeldystrofi. Nu skal vi tage et hurtigt kig på amyotrofisk lateral sklerose, bedre kendt som ALS. ALS er ligesom dystrofierne genetiske sygdomme, som fører til tab af muskelfunktion, men hvor Beckers og Duchennes dystrofier fører til direkte nedbrydning af muskelmasse, er ALS en sygdom i de motoriske neuroner, som aktiverer muskelcellernes kontraktion. Mekanismen bag udviklingen af sygdommen er dårligt forstået. Modsat de førnævnte dystrofier, debuterer sygdommen sent i livet, men udvikler sig til gengæld meget hurtigt og fører til døden inden for få år. Der er ingen kurativ behandling, og fokus er dermed på at lindre symptomer og bedre den resterende levetid. Her til sidst skal vi snakke lidt om en række farlige sygdomme, som er værd at nævne, selvom de ikke nødvendigvis falder i nogen af de førnævnte kategorier. Vi skal her se på sarkomer, altså kræft i muskelvæv, compartmentsyndrom, nekrotiserende fascitis og rhabdomyolyse. Sarkomer er en undergruppe af kræftsygdomme, som ses i muskler, knogler, kar og forskellige slags bindevæv. En undergruppe af sarkomerne er bloddelssarkomerne, som indebærer muskelsarkomerne, som yderligere inddeles i leiomyosarkom og rhabdomyosarkom, som opstår i henholdsvis glat- og skeletmuskelvæv. Disse er meget sjældne kræftformer, men det er værd at vide, at de eksisterer. Den primære behandling af muskelsarkomer er operativ fjernelse af tumoren, samt eventuel kemo- og eller stråleterapi. En anden alvorlig sygdom, som kan ramme muskulaturen, er compartmentsyndromet. Forståelsesmæssigt er det her vigtigt at huske på, at musklen omskedes af muskelfascien, som tidligere nævnt, er en stærk bindevævshinde, som sørger for, at musklen gnidningsfrit kan glide frem og tilbage, når den trækker sig sammen. Ved traumer, hvor der opstår blødning i fascien, kan trykket øges, hvis blodet ikke bliver dræneret herfra. Denne ophobning forårsager tryk på kar og nerver i musklen, hvorved blodforsyningen nedsættes, da karrene trykkes sammen, og nerverne kan ligeledes tage mekanisk skade. Behandlingen af compartmentsyndromet er kirurgisk spaltning af fascien, så trykket kan frigives, og blodet kan strømme til musklen igen, og den mekaniske skade ved trykket ophører. Inden vi går til næste stadie, skal jeg lige advare om, at det indeholder stærke billeder. Nekrotiserende fascitis, bedre kendt som kødædende bakterier, er en infektiøs sygdom, som først rammer vævet lige under huden, men herefter spreder sig til hud, muskler osv. Denne ekstremt sjældne tilstand kan forårsages af flere typer bakterier, f.eks. Streptococcus pyogenes og Staphylococcus aureus, men er ofte polymikrobiel, altså hvor flere forskellige slags bakterier er involveret. Dette er bakterier, som indgår i den flora, som normalt er at finde rundt omkring på kroppen. Og det er usikkert, hvorfor nogen udvikler nekrotiserende fascitis, mens langt de fleste går fri. Fælles for alle tilfælde er dog et infektionsfokus, som f.eks. kan være et lille sår. Hvis såret inficeres hos disponerede individer, og forholdene fordrer bakteriernes vækst, vil infektionen sprede sig, og vævet vil blive betændt og dø. Spredningen kan være hurtig, op til flere centimeter i timen,
og når nekrotiserende fascitis bliver opdaget, er det vigtigt hurtigst muligt at amputere det afficerede væv, samt at opstarte antibiotisk behandling med bredspektrede antibiotika. Andre muskelinfektioner, som kan være alvorlige, er f.eks. polymyositten, hvor der kan dannes såkaldte abscesser i muskelvævet, hvor en blanding af bakterier, immunceller og dødt væv danner en pusansamling. Infektionsvejen er ofte ukendt, men den hyppigste bakterie, som forårsager disse pyomyositter, er Staphylococcus aureus. En anden infektion af musklen er våd gangren. Oftest vil der her være tale om en progression fra tørt gangren, altså dødt væv fra f.eks. forbrændinger eller forfrysninger, til vådt gangren, hvor det døde væv inficeres og bliver væskende. Her kan mange forskellige bakterier være på spil. En anden type infektionsgangren er gasgangren, hvor især bakterien Clostridium perfringens producerer gasser, som spalter vævet og hjælper til spredning af bakterien. Alle de nævnte typer muskelinfektioner er meget sjældne, men er meget farlige og vil ofte kræve amputation. Rhabdomyolyse kommer af beskadigelse af muskelvæv, f.eks. ved en brækket arm eller hvis man har trænet alt for hårdt uden at være vant til det. På denne måde frigives muskelenzymer, heriblandt myoglobin, fra musklerne. Disse muskelenzymer når blodbanen, hvor de bliver filtreret fra i nyrerne. Udfældning af myoglobin i nyren forårsager gennem flere komplekse mekanismer nyreskade, hvorfor rhabdomyolyse kan føre til akut nyresvigt. Dette nyresvigt samt udskillelsen af muskelenzymerne gennem urinen fører til mørkfarvet urin. Det var lidt om muskelsygdommen. Jeg håber, det var spændende og lærerigt. God læselyst og på gensyn hos NOL.